Are you ready to go on a journey? Travels, charity, road tripping, crazy cars and crazy people, clubbing and DJ shows. Lean back and enjoy. Just remember to subscribe and share. Welcome to Team Loud and Proud Vlogs. Nå, jamen, så kan I se, hvordan morgen starter her. Normalt ser I sådan en Martin, der står sådan helt, hvor det er iscenesat, og vi alle sammen står klar og alt sådan noget der. Nu ser I, hvordan vi bare render i panik. Altså, ikke? Skal vi have en kaffe latte? Skal vi have en kaffe latte? Forresten, der er en eller anden veganer, der har tabt din madpakke. Sofie, gider du ikke lige komme og rydde din madpakke op? Det er Sofie, der ikke kunne holde sig, så hun er skidt ved siden af din bil. Fri for satan. Og i mit fæld. What is up, all you sir? Introscene. Brug på sættet. What is up, all you sexy motherfuckers? Velkommen til endnu en her fra yours truly, Team Loud and Proud. Hvorfor er der ikke ro på sættet? Bliv nu derinde! Han optager ligesom! Endelig er vi tilbage på det her vlogging. Vi har lagt vandret med aftermovien, som I forhåbentlig allerede har set. Har brugt halvdelen af jeres liv på at sidde og se 4 timer og 23 minutter af vores feriealbum. Og ellers så kan I smutte ind på kanalen og se den. I kan lige se, det er den der. Hvad hedder det? Det hele drejer sig om. Road trip. Og forstår man ikke den joke, så er det, fordi man ikke har set aftermovien. Nå! Knallertfesten 2023, det finder sted i Skagen. Vi er lige kommet hjem fra halv Carbitron, halv Europe Expedition. Og prøv at, så er der kun én ting at gøre. Skift en bil ud med en anden bil, tredje bil, motorcykel lidt af hvert, og så afsted til Skagen. Det er i forbindelse med, at Peter Ingemann afslutter optagelserne til, jeg går ud fra, at det er noget Ingemann og Vestkysten par 2, eller et eller andet i den stil. Så der er sådan noget knallert, kortegekørsel. Vi ville faktisk have haft dem Mankini Boys med i selve kortegekørselen, men to aspekter i det. For det første, så skulle vi købe billet til hele weekenden. Og det er 1000 kroner per snude, og vi skal også have kamerafolk med, og pisse lort og alt muligt. Lige pludselig skal vi give 5000 for at køre med, og det eneste, vi egentlig vil, det er at køre med i knallertoptoget, som er like en time. Så at købe hele weekendbilletter til festen og hele lortet, der blev vi enige om, det var måske lige strengt nok. Så i stedet for tager vi bare derop, hænger lidt ud med nogle af alle de her knallerkører her, kører The Mankini Boys igennem Skagen by en gang eller to, spreder lidt smil og glæde, og hvem fanden ved, møder vi Peter Ingemann, så går vi efter, at han lige skal have et billede sammen med The Mankini Boys. Er det ikke i Skagen, ham der... hey, hvad sagde du? Du filmer bare. Du filmer bare der. Var det ikke i Skagen? Indsæt klip. Indsæt klip, ja. Jesper. Den her vej. Ja, du også. Jeg hader jer. Hvad skal du sige nu? Hey! Film det bare, Jesper. Hvad sagde du? Jeg tager et billede. Hallo? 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 Du stopper lige af, du! Hallo? Hallo? Du... Og det har vi så tænkt os at igen... Vi har tænkt os at genskabe det. Og ja, det er Martin, der skal filme. Nå, jeg gider ikke bruge mere tid på det her. Lean the fuck back. Catch myself thinking about where you might be. Can I stop reliving when you finally said goodbye? I know it's too late, even think about the mistakes that we made. Can't apologize, I close my eyes, hope that the pain will go away. Så afslører du alle, når hun ligger og sover, jeg tager billeder af hende, ikke? Lige på, du ligger og sover. Det er bare mig, der ligger og sover. Der er også grund til, at jeg har opsagt abonnementet til. Det bliver sgu for kedeligt. Jeg er for 88, hun er for 98.
Så gamle skiderik. Det var 88. Hvad er det dengang? Nu kan man ikke se et bagklap. Kom! Flemming, du er en kategori for dig selv. Altså, du er fra 60'erne. Nej, prøv at høre. Det kan godt være, at Flemming har noget, hvor der står, han er for de der 60'er. Som vi ved. Altså, Flemmings første, hvad hedder det, fødselsattest, der stod de lige og slog dem ud i Roma. Tredje fuldmåne. Juni. Hvad laver vi? Vi laver flag. Ser det ud som om. Det der sker, det er, at efter vores roadtrip, så er der ikke ret meget flag tilbage, og jeg har ikke fået bestilt nye hjem, og selv hvis jeg havde bestilt, så går der lige noget tid, før de kommer. Så to styks Dannebrogsflag fra Biltema til, var det 80 kroner stykket, tror jeg. Det kan noget indtil jeg får det nye hjem. Også fordi så har jeg flag til på, et af det til nu, når vi kører skat, men også til på lørdag, hvor vi skal til Ringdam Koppel. Og prøv lige at se, kæft det er samarbejde. Ja, ja. Tenny, I har fået det Danish flagge på. Ja. Nej, jeg kan ikke skrue med den her over. Det er lidt rustigt, så jeg skal lige have den der på. Jeg er lidt ved den pyntet. Might. Ja, det gjorde. Might. Det er hulken her. Oh my god, are you DJ Lewis? Are you DJ Lewis? I got your cap. Den der bøde hedder, man får for at pisse i offentligheden, fordi den er kunne udskrive sig for stykker. 1, 2, 3, 4... Mange. Har du nogen kommentarer til det? Nej. London is the good times that we had. Those were the best days, wishing we could go back and change the past. But I know the truth. Det kan blive måske det samme. Længere ud. Jeppe. Så kan vi sende det ned. Det var Flemming, han kendte ikke, hvad hovedstaden Thailand den hed. Bangkok. Ja. Tells me don't go. So I run into my feet.
scooter, min røv til at stå ud. Som i alle.
skal have et billede af eller med The Mankini Boys. Take some time, remember the night, sitting by the fire, leaning back, watching the red sky sunset. Let those bare feet sway and sweep, feel that warm breeze in that peace of my mind. My countryside. Fokus på kropspositivitet. Ah, at man skal ikke rende og være bange for, hvordan det ser ud og alt det her. Kom ud og bare vise, hvem du er, ikke? Ja, ja. Og hvor kommer knallerne ind i det for jeres udgang? Det er jo for at komme nemt rundt, jo. Okay. Er I knallerne entusiaster, eller er det bare for at komme? Altså, det er ikke sådan her, men altså, alt hvad vi har kommet til, siden vi har fået det her, har vi været til. Okay. Fordi det er så fedt, som det er. Ja. Det sammenhold, der er her og alt det her, altså, ja. Det kan man jo ikke finde andet. Så vi har haft med over alt. Vi har lige været på en roadtrip i Spanien, og der havde vi mange bag på Dutch Ram, som koster det 20. Ja. Så nu vi kørte i Spanien, og vi kørte også i Frankrig, tror det var. Og så vi også i sådan et tøj der. Ja, ja, der er også mulighed at starte. Ja, vi har taget, hvad hedder det, løjperne i, hvad hedder det, øste. På kælpen nede af sådan her. Fordi et formål er det der med kropspositivitet, og man skal helst sig selv, man kan ikke gå gennem sig det. Nej. Og det er lige meget, om du er farveblind, kalvblind og gray, eller bare har en arm, eller noget. Helst du bare dig selv, ja. Det er bare at gå gennem dig, ikke? Det er meget fint. Har I været med til sådan en knallertræf før? Jeg har. Ja, han har været med til det i Fole. Fole veterantræf, der kørte jeg med i. Okay, og hvor mange var der med der? Det var også omkring 2.000. Var det det samme, siger jeg? Jo, var det ikke? Nej, så var det bare omkring. Eller var det 1.300? Jeg tror, det var 1.300. Ja, det er nok 1.300, ja. Men det var stadig, der var mange. Ja, okay. Men det var en fed oplevelse. Skal I til fest og... Nej, nej, nej. Så I er kommet hvornår? I dag eller i går? I dag for... Ja, klokken 2. Og så bliver I hjem igen? Ja. Okay, sejt nok. Må jeg tage et billede af jer? Ja, selvfølgelig. Sigurd, giver du hånd den her? Ja, så lukker de den her. Ja, selvfølgelig. Ja, tag alt det. Hvad hedder I? Jeg hedder Mads Guldbæk. Guldbæk, det skal jeg lige have stavet. G-U-L-D-B-A-K. Yes. Og Steffen Teddy Larsen. Og Steffen, er det 2 F'er? Yes. Og Teddy til D-D-Y. Og
sammen hedder vi The Mankini Boys. Ja, jeg synes til at sige, du vil se det her. Mankini Boys. Ja. Det kan jeg se, der er på ja. Den der. The Mankini Boys. Mankini. Nå, det er den der. Ja, det hedder jo Mankini, ja. Ja, ja, of course. Så vi har fået skrevet Bikini Boys en gang. Det hedder vi altså ikke. Det er vi lidt kede af. The Mankini Boys. Mankini Boys, ja. Så kører I hjem lige om lidt igen, eller hvad? Ja. Men hvor kender I hinanden fra, når I fyn og... Vi kender hinanden fra den YouTube-kanal. Har du... Nå, okay. Og så derefter var vi på en road trip i Holland, ja. Hvor Mads og jeg, vi skulle dele soveværelse. Så synes vi skulle lige tage pis med det andet alle sammen. Ja. Så købte vi sådan en, og så hoppede vi den der lille bådhavnsø i Følsen. Ja. Og så fandt vi alle sammen ud af altså hele YouTube-kanalen, og også fandt ud af, at det kunne et eller andet. Hvad var det, du sagde? YouTube-kanalen? Team Loud Crowd. Team Loud Crowd. Ja, men det er sådan. Før der kører vi ikke engang meter, så bliver vi stoppet igen. Hvis det er manden, der er drone, så skal han lige fjerne den. Det har jeg lige sagt. Dronen deroppe i luften må meget gerne komme ned. Fordi de signerer nemlig de andre droner. Så ryk endelig sammen. Ryk så tæt sammen I kan, for jeg er over på brinken. Kan ikke høre noget, vel? Jeg er ikke sikker, at jeg har noget fornuftigt at sige. I kan lige få en vits, mens I rykker sammen. Under krigen, da vi var besat af tyskerne, der var sæben rationeret, og der var mangel på varmt vand, og der var der sat med noget ved oral sex. Men skab har både sæbe og varmt vand, så den duer I af. Yes! Hold nu kæft, kære venner. Altså, jeg har da, jeg vil lige vil sige, sjældent oplevet noget. Jeg har aldrig opnået lignende. Det er så sindssygt. Vi er 2.500 mennesker, der har kørt i montage. Der har stået folk hele vejen ind. Det er sådan noget, man bliver totalt ydmyg overfor. Jeg er, min stemme der knækker nærmest. Jeg synes, det er så fantastisk, at I gider at være med på denne dag.
Tusind tak for jer. Det er virkelig, virkelig fantastisk. Prøv lige at kigge jer omkring. Kram hinanden, klap hinanden på skuldrene. Det her er en stor hyldest til den gamle nallert. Og nej, Trine, det er ikke dig, jeg taler om. Det her er en kæmpe hyldest til den her gamle knallert. Den her ruttende, larmende maskine, som vi alle sammen dyrker en forelskelse i, der måske er lidt nostalgi, men det er jo også noget her og nu. Prøv at mærke det, vi har oplevet i dag. Det er jo helt fantastisk. Så endnu en gang, giv jer lige selv en kæmpe hånd. Det er 5 år siden. Jeg er 3500 km, at jeg startede ud her fra Skagen på min knallert odyssé. Det er blevet til 6 sæsoner, og det har været en vild, vild rejse. Vild rejse. Og nu slutter det altså her, hvor det startede. Jo, jeg tror, vi er der. Nej, man skal aldrig sige aldrig. Det er som en knallert, den kan. Det er jo, det ved I jo selvfølgelig, det er jo, at man kommer rundt og oplever tingene i den helt rette hastighed. De her 30-35 km i timen. Ja, der var vist nogle enkelte i dag, hvor det kører stærkere. Men det her med, at man kommer rundt i sit land, man kan faktisk høre tingene, man kører forbi. Man kan dufte tingene på godt og ondt, og man kan mærke tingene, man får jo også skide ondt i røven, skulle jeg helst sige. Men det der med, at man kan mærke sit land, det er helt, helt fantastisk. Og jeg skal ikke trætte jer med lange taler. Jeg vil bare sige igen. Tusind tak, fordi I gjorde den her dag fuldstændig uforglemmelig. Jeg elsker jer! Vi elsker jer! Yes! Men det var den store parade. Nu synes jeg, vi skal køre tilbage til byen. Så jeg knatter den op på støttefoden, og så er der satan-eme-fest! Skål! Det skulle I da gøre til en business, det der. Panorama, så kunne du hele med. Tusind tak. Skal vi hoppe i baggrunden? Det er det.
Det er jo jeg selv. Vi lover at tage det for din søndag. Ja, skulle det. Jeg kan godt kalde dig for en killing nu. Hvad siger du? Jeg har aldrig været så meget mad for. Hvad kæft, det er frist, det der. Tak. Jeg vil lige sige, ja, vi har fik jer så. Ja, det er godt, der er meget, tak. Det der lige sæbe imod. Vi er en YouTube-kanal. Er I klar over, hvor ondt I får røven i morgen? Ja, det er så slemt. Vi er vant til det. Vi kører kæmpe lidt roligt der. Ja. Altså, I har simpelthen hård hud. Ja, vi er trænet. Ikke på den måde. Ja, jeg troede, jeg skulle gøre det som joke engang. Men jeg udelukker ikke, at der var simpelthen var blod, da jeg tog den ud. Det var meget. Vi er en YouTube, samme YouTube-kanal, hvor vi så har en lille gren, der hedder McKinney Boys, som er Mads og jeg. Okay. Som ligger og kører rundt lidt for positive ting. Nu får vi nok et bue, men på el-scooter, som vi så har fået custom markeret i limegrøn. Så det matcher sig resten af affættet. Helt seriøst, det jeg elsker. Og så spurgte vi bare så fokus på kropsproduktivitet og fred. Gælder det ikke? Ja, du må ikke gøre det der, hvor man tager fisk på sig selv. Nej, det gør vi heller ikke. Men vi er ude og hente mobbeoffer, vi kører konfusionskørsler i det her. Så er det, at alle testespiser. Jeg har også hørt tv bag jer. Det er præcis. Bare at gå ind i en rockbord og se, hvad det er. Det er jo rundt og sort, så er det en billede efter den der. Det er jo fint. Vi gør jo meget derfor, at det der falske Instagram-billede, der er postet, ikke? Vil det nu ned. Tag nu ærlighed. Det gør jeg da ikke. Først er det faktisk, at jeg vil være farlig. Men ellers så er det mit, der er også lige mønster. Men udover mønster og Mr. Beast, så er det... Nej, Brohave. Brohave, så er Laudrup, det er det bedste. Men i år, der bliver det endnu vildere. Ja, lige præcis. Så tusind tak. Kan jeg tage et billede af jer? Ja, selvfølgelig. Skal du også ind i midten af os, eller hvad? Ja. Ja. Since a kid, I've been searching for the truth in me. I'm a bumblebee. Men den kører så stærkt, den brille, at det forstår man. Ja, så fan er det. Kan du ikke blive taget på tunen med den brille, der går ind? I went down in the morning, and my senses all went wild. I got my cup of coffee, and I sat there for a while. I won't watch the news today, it always brings me down. I miss you and your perfect little smile. Welcome to America. You're in my heart where I'm in Rome. Welcome to America. It's been so long since I've been home. Den var den vild, der knaldede over alt. Man får lige se nu, om det er Mangini Boys og... Jeg prøver at se, det er helt vildt det her, altså det er helt vildt. Kom Simone, Daniel, Peter. Det er flot. Thank you.
alle disse dejlige individer i baggrunden, så runder vi den her vlog af. Hold nu helt ferien oplevelse, mand. Knaller festen 2023, og vi har faktisk ikke engang rigtig taget del i selve festen. Den foregår lige nu. Den... Festen foregik i går, festen foregår i dag. Men vi var her, bare for at opleve selve knallertræffet. Alt det der druk og gøjl og køretøj og alt sådan noget der. Det er køretøjdelen. Vi er rigtig gode til at drukke den. Not too much. Vi vil hellere bare bringe jer, den her fede oplevelse. Mødte Jacob Risgaard fra Cool Shop. Mødte Peter Ingemann. Og undskyld for, at vi forsinkede hans tale lidt ved at have dronen hængende. Vi var faktisk ikke klar over, at det forstyrrede så meget. Så med det samme, vi fik det at vide, hævde vi selvfølgelig dronen ned. Så det var ikke meningen. Men all in all, fuldstændig vanvittigt. Vi har hørt tal fra imellem 1600 og 2500 knallerter, der er i hvert fald været psyko mange. Og fra alle mulige egne, vi har mødt en, der har kørt hele vejen fra Als i Sønderjylland og helt hertil for at køre med her. Det var de 15 mand, der har gjort, tror jeg. Fuldstændig sindssygt fed oplevelse. Jeg håber, I har haft det lige så cool med at se det her. Jeg håber, I vil dele det på jeres sociale medier. Del den her video, ja. Og så ellers bare husk, DFGN. Du er fucking god nok, som du er. Venner, vi ses på den næste. Husk at subscribe. Skud ud til alle vores sponsorer. Vi ses.